Howdy Rune. Vi vil gerne vise sinusrelationerne for dig. Sinusrelationerne bruger man til at finde sider og vinkler i en trekant. Her er beviset. I trekant ABC trækker vi en af højderne H, for eksempel højden fra vinkel A. Højdens fodpunkt på siden B til C er D. Nu er trekant ABD retvinklet. Så efter ligningen sinus B er lige med højde divideret med C, kan vi omskrive den for at finde højden. Så H er lige med C gange med sinus B. Fordi H er den modstående katete til B, og C er hypotenuse i trekant ABD. Arealet til af trekant ABC fås nu til T er lige med en halv gange A gange H, som er det samme som at skrive en halv gange A gange C gange sinus B. Havde vi trukket en af de andre højder, kunne vi tilsvarende have fundet T er lige med en halv B gange C gange sinus A, og T er lige med en halv gange A gange B gange sinus C. Det er vigtige formler, som vi samler i en sætning. Vi har altså nu ligningerne. En halv gange B gange C gange sinus A er lige med en halv gange A gange C gange sinus B er lige med en halv gange A gange B gange sinus C. Vi ganger nu dette med 2, og kan hermed udlede, at en halv er ude af vores ligning. Dette sker, fordi at ganger man 2 med en halv, bliver det 1, og 1 kan vi slet fra vores ligning, da den er ubetydelig. Vores ligning lyder nu: B gange C gange sinus A er lige med A gange C gange sinus B er lige med A gange B gange sinus C. Vi går nu videre i ligningen og dividerer dette med ABC. Så ligningen kommer til at hedde B gange C gange sinus A divideret med ABC er lige med A gange med C gange med sinus B er lige med, eller divideret ABC er lige med A gange med B gange med sinus C divideret ABC, som er det samme, hvis man reducerer på begge sider af dividertegnet, bliver det samme som sinus A divideret med A, da B og C går ud med hinanden på begge sider af dividertegnet, er lige med sinus B divideret B, da A og C går ud med A og C på begge sider, og er lige med sinus C er lige med, eller divideret C, da A og B går ud med hinanden på begge sider. Dermed har vi bevist følgende sætning: sinus A divideret A er lige med sinus B divideret med B er lige med sinus C er lige med divideret med C. Dette er sinusrelationerne.